Åh, goddag, herr Lønholdt. Ja, jeg glæder mig til, at du skulle komme. Carsten, kan du komme her? Carsten? Ja, det er så Carsten. Han har glædet sig rigtig meget til, at du skulle komme. Har du ikke også, Carsten? Hej, Carsten. Kan du sige hej til Lønholdt? Ja, han har glædet sig rigtig meget, kan du tro. Du oplever, at det er et utroligt nemt arbejde at have med retarderede børn at gøre. Hey, Lars, kan du lægge den sav ned? Nej. Det er godt. Det er enormt net arbejde, og de er så glade børn, kan jeg love dig for. Men Carsten, kan du gå med herr Lønholdt nu? Han skal passe på dig i dag. Ja, kan I hygge jer, drenge? Ja, kom med mig, Carsten. Okay, jeg skal den her vej, Carsten. Ja, vi skal have det sjovt i dag sammen, Carsten. Hvad kan du tænke dig at lave? Carsten? Carsten, kom her! Carsten! Hvad laver du? Carsten! Carsten, hold op med det der, man hedder ikke græs! Carsten, prøv at høre her, man hedder ikke græs, det gør man ikke! Ja, kom her, kom, nu skal vi ud i min bil! Ja. Så, nej, stille og roligt, Carsten! Stille og roligt, kom lige ud i min bil, stille og roligt! Så Carsten, nu skal vi ud og køre bil! Ah, sæt den, Carsten. Åh, kom nu, Carsten. Kom. Sæt den, det er ikke farligt. Kom nu. Kom nu, Carsten. Det er ikke farligt. Kom nu, Carsten. Kom nu ind og sæt. Carsten! Hvad laver du? Åh, mand! Carsten, luk op nu! Carsten, hvad laver du? Carsten! Carsten, luk op nu! Carsten, luk op! Åbn op nu! Stop de vinduesvæsker nu! Ikke der, Carsten. Nå, Carsten, hvordan går det så i skolen? Nå, vi skal lige op på tanken, Carsten, så jeg stopper lige her, hvis det er okay. Carsten! Hold op med det, Carsten! Carsten, hold op med det! Det gør man ikke! Siger du, at du er ikke i bilen, ikke? Opfør dig ordentligt. Sæt dig i bilen, siger jeg. Og så er du lige stille til at fylde benzin på, ikke? Nu låser jeg døren. Hold op med det der. Lad dig selv være. Carsten, kom her. Nå, Carsten. Hvad har man så lært i dag? Ja, du har lært, at man skal ikke drikke rensebenzin. Og du skal ikke drikke diesel. Du skal efter, hvad jeg siger. Hører du efter? Nej, stop, Carsten. Nej, lad være, Carsten. Carsten, lad være. Siger jeg, kører bil, så skal man lade være med det der. Ej, hold op. Hold, nu stopper du. Ej, hold. Hold. Nå, Carsten, hvad laver du? Yeah. Ah. Yeah. Ah.
Pas lige på den tank der. Hvad har du lavet, Carsten? Hvad? Hey, pas på! Pas på! Pas på, vi kører galt!